Endnu en gang er det blevet tid til en gyser. For i denne del af kurset kan man se, hvordan mange studerende er faret vild i skoven. Og det kan godt blive lidt uhyggeligt en gang imellem. Så lad os prøve at se, hvordan vi kan redde folk ud af den her skov. Et af de helt store problemer, som man ser i den her kursusgang, og mange andre kursusgange, det er det, jeg vil kalde truslen fra ad hoc. Der er nemlig vældig mange studerende, der tænker omtrent på den her måde. Alt det her med delmængdekonstruktionen og Thomsons konstruktion og produktkonstruktionen, jamen det kan det være, det er meget, meget godt, men det er alt for kompliceret, og jeg er rigtig, rigtig dygtig, så det behøver jeg slet ikke at kunne. Hvis nogen kommer med en NFA og siger, at jeg skal lave en ekvivalent DFA, jamen så gætter jeg den bare, for jeg kan da se, hvordan den skal se ud. Jeg behøver ikke de der konstruktioner. Og jeg er sikker på, at hvis jeg svarer på det her, på den måde, hvor jeg gætter mig frem til eksamen, så får jeg fuld pointtal. Man behøver ikke at lære det her. Man kan klare sig helt uden. Det er sikkert rigtig, rigtig godt. For lad os lige prøve at se, hvad det var, der var læringsmålene ved den her kursusgang. Det var de her læringsmål. Det er, at man bliver i stand til at forstå definitionen af en NFA, og at I bliver i stand til at forstå og anvende delmængdekonstruktionen herunder epsilonaflukningen. Og at I bliver i stand til at forstå og anvende de konstruktioner, der bruges til at vise lukning af de regulære sprog. Hvis man til eksamen ikke bruger delmængdekonstruktionen, der hvor man skal bruge delmængdekonstruktionen, og hvis man ikke bruger de konstruktioner, som I har set til at vise lukning med, altså Thomsons konstruktioner, hvis man ikke gør det, så får man 0 point for sin besvarelse. Hvorfor gør man det? Jo, det gør man selvfølgelig, fordi ved eksamen så undersøger vi, om I har opfyldt læringsmålene. Og her kan vi se, hvad læringsmålene er. Kig efter det hver gang. Hvis man laver ad hoc løsninger, så viser man bare, at man ikke opfylder læringsmålene, nemlig at forstå og anvende de her konstruktioner ad hoc. Du er ikke, og hvis man stadigvæk tænker, ja, men det er stadigvæk et rigtig, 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 rigtig godt alternativ, så vil jeg bare sige, jeg har aldrig, aldrig nogensinde set en korrekt ad hoc løsning. Jeg har aldrig set nogen, der kunne tage en NFA og så shusegætte sig frem til en ekvivalent DFA. Det har altid været fejl i de shuseløsninger, folk har lavet. Ad hoc løsninger er simpelthen en ganske dårlig idé. Der er en grund til, at man har de her konstruktioner. Hvis man stadig ikke er overbevist, så skal man huske, at konstruktionerne, de kan alle sammen implementeres. Og det er faktisk det, de bliver. I lektiegeneratorer, i compiler-generatorer, der anvender man alle de her konstruktioner. Derfor så skal man kende dem. Ad hoc, det dur ikke. En anden ting, jeg også godt vil bemærke, når nu talen falder på disse smarte genveje, som nogle mennesker de opererer med. Smarte genveje. Det dur ikke. Fordi hvert år, så ser jeg studerende, der tænker, ja, men nu skal jeg lave en automat for sproget A. Jeg skal lave en for B. Jamen, det er da nemt. Jeg kan lave en automat for A. Det er den her. Og så i stedet for at gøre det, som Thomsons konstruktion siger, at så skal vi have en epsilon-transition over til automaten for B, den der ser sådan her ud. Så siger dem, der kender de smarte genveje, de siger, jeg undgår den der dumme epsilon-transition. Jeg er slet ikke nødt til at bruge den der. Men de her smarte genveje, niks, lad være med det. I skal følge Thomsons konstruktion. Fordi hvis man ikke følger Thomsons konstruktion, og tænker, jeg kan spare lidt, og jeg kender nogle smarte genveje, sådan, så er man jo også ude i ad hoc-verdenen. Og i opgaverne til den her kursusgang, så kommer der faktisk nogle eksempler, der viser, at de smarte genveje, de er dømt til at slå fejl.
Der er masser af tilfælde, hvor alle de her smarte genveje, de ikke dur. Man skal følge konstruktionen, som det står i bogen. Der er en grund til, at den ser ud, som den gør. Og så er der en sidste ting i gyseren. Det her, det vil jeg kunne komme til at sige igen og igen og igen. Terminologi. Det er vigtigt. I det her fag og i alle andre universitetsfag på et hvert andet studium, så er terminologi alfa og omega. Fordi hvis man ikke kender terminologien, så bliver det meget, meget svært at forklare andre, hvad man gør, og man får meget, meget svært ved at forstå, hvad andre gør. Der er en helt lille studerende, som holder af at opfinde deres egen pseudoterminologi. Noget, jeg har lagt mærke til, det er, at der er ganske mange studerende, der holder af den her med at sige, alle kombinationer. Det lyder flot. Alle kombinationer, men det er det ikke. Problemet er, at studerende, de bruger den her, alle kombinationer, alle mulige steder. Så spørger man dem, hvad er nu? Krølle P af Q, så siger de, det er alle kombinationer af Q. Hvad er så sigma stjerne? Det er ligesom alle kombinationer af sigma, siger de. Hvad så med A kryds B? Jamen, det er ligesom alle kombinationer. A og B. Problemet er, at det er jo fuldstændig upræcist. Det der, det er potensmængden af Q. Det der, det er sproget af alle strenge over sigma. Og det der, det er krydsproduktet af A og B. Det hedder alt sammen noget præcist. Og man skal bruge den korrekte terminologi. Man må ikke lave sin egen pseudoterminologi. Så går det galt. Og der er en pseudoterminologi, som jeg især vil have aflivet. Og det er, at der er vældig, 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 vældig mange studerende, der når de ser en automat. Sådan en lille fætter her. En ende fase spørger man dem. Hvad er det der? Og så siger de, det er automatens stadier. Nix, bix, det hedder tilstande. Og det hedder det. Det er et begreb, som vi kender også fra andre videnskaber. Vi kender tilstandsbegrebet fra matematik og fra fysik, det hedder tilstande. Hvis man stadigvæk tænker, det hedder stadier og kom ikke her, så prøv lige at tænke på, hvad det engelske ord for stadie er. Stadie på dansk. Det hedder stage på engelsk. Bare spørg min kollega Jens Dage, hvis I ikke tror på det. Dette var slutningen på gyseren. Pas på derude.